Hej Guffe, kan du sige pænt goddag til alle sammen? Hej tøser! Også til drengene, Guffe. Hej skiddermand! De må altså gerne synge med. Nej, Hvorfor ikke? fordi jeg skal tisse. Jeg vil få lov til at tisse, når vi har sunget sangen. Okay, Vi skal synge den sang, der hedder Cowboy-sangen. Og at inden vi skal synge den, så skal jeg have noget slik. Og han skal have noget slik. Okay, du får lige et stykke slik. Du får lige et stykke vaniljekranshulder. Hvad siger du så? En til. Har du vaniljekranshulder med? Må jeg give låne en? Sådan, Guffe. Nu har du fået 2 stykker slik, og hvad siger du så? Er der flere? Nej. Er der flere? Nej, hold lige op. Nu skal du høre, Guffe. Nu har du fået 2 vaniljekranshulder. Så skal vi til at synge. Og hey, du har glemt noget. Har jeg det? Ja, det har du. Og når man har fået vaniljekranshulder, så skal man huske at sige noget. Hvad skal man huske at sige? En til. Nej, ikke en til. Så skal man sige, ligesom hvis man er hjemme ved mormor, og man har fået en is. Har du slået en fis? Nej! Hvis man er hjemme ved mormor, og man har fået en sodavand. Er det cola? Okay, vi kan godt lege, at du har været hjemme ved mormor og fået en sodavand. Er det cola? Kan det ikke være lige mig? Nej. Hvorfor ikke? Jeg kan kun lide cola. Okay. Du har været hjemme ved mormor, du har fået 1 cola. Hvad siger du så? Jeg skal have 2. Du er hjemme ved mormor, du har fået 2 colaer. Hvad siger du så? Ingenting, for hun er der jo ikke. Nej, men så leger vi lige, at jeg er mormor. Godt. Du er også lige så gammel. Nej, jeg er der ej. Gamle. Hold op. Vi leger lige, at jeg er mormor, og du har fået 2 colaer af mig. Nej, du har ikke. Jo, det leger vi. Nå ja. Godt, du har fået 2 colaer. Ja, Og hvad siger du så til mormor? luk øjnene. Jeg skal lukke øjnene. Så tror jeg skal have en lille lys. Okay, jeg er mormor. Og han er lige så gammel. Hold op. Jeg lukker øjnene. Ja. Og så, hvad så? Så skal du tættere på. Til. Hvad siger du så? Ja! Hvorfor gjorde du det? Siger du også sammen til mormor? Ja, det skal jeg ikke. Hvad ellers gør jeg? Skal jeg sige tak og undskyld? Nå, Guffe, vi skal til at synge den her sang. Hej skat, giver du et kys? Guffe, det siger man da ikke til pigerne. Prøv lige at kigge på ham, der står derovre. Så siger du da ikke, hej skat, giver du et kys?